geht's gut? Kannst du nicht den Engine ausmachen? Det der sker, det er, at vi kan ikke tænde vores motor. Ej! Like a little pussy! Så kører vi. Ellers skulle vi ro hele vejen derind. Det er godt på dem. Bare lad den lige. Jeg ved godt, at vi lige før sagde, at vi havde fået tændt motoren af. This is day 4 on the river. Run out of food supplies. Yesterday. We began eating Cook's Dillermani to survive out here. Yes. I drink a semen. Yes. I try to make the engine work, but it don't work. Vi skal sejle hele vejen derind. Øj, vi drifter faktisk hele vejen derind. Without an engine. Vi er fucked. Ja, jeg tror sgu da. Jeg knæber. Prøver vi lige en sidste gang her. Det var sidste vlog. Vi prøver igen lidt. Hej hej. Det kan man ikke se. Fuck meget med den her på. Vi kommer aldrig hjem igen. Jeg tænker, vi roer hjem. Ja, skal vi ro til Sverige? Ja, jeg tænker ikke engang løgn. Er motoren druknet igen? Motoren er drowned. Ah, it's drowned. Beautiful day out at the river. Altså, skal jeg lade være nu? Nok vent. Den ikke starter. Vent lidt. Den drowner, hvad er det? Ah, den spinner som en mis igen. Sådan der. Hvad? Ja, jeg ved det godt. Adrian, skal vi ikke sejle ind i det der uvejr? Ja, kom og gør det. Ses på en anden side. Måske kommer vi ikke i morgen. Måske gør vi. Elsker jer.